Lars, ud fra det meget korte, meget præcise resume, jeg gav rumvæsener, invaderer jorden, nu har jeg sagt det tredje gang, bare hvis der er nogen, der er i tvivl, det er det, den handler om. Vi skal til VIP-fest i aften, du. Til fest med Barbara. Præcis. Hvad er dine tanker om filmen i forhold til ligesom at leve op til det? I forhold til bare til plottet, eller hvad? Ikke i forhold til mine forventninger, eller bare... Nej, bare i forhold til det her med, du hører plottet, rummæsser prøver med det her jorden ved at bottle. To engang. Ja. Okay, ja. Passer det plotbeskrivelse til filmen, og hvad synes du om? Jamen, det er jo det, den handler om. Ja, jamen, præcis. Hvad synes du om det? Hvad går der igennem hovedet på dig lige nu?